Flyver fri. Hej. Vi har i dag et af verdens højeste skattetryk, og derfor skærper det vores konkurrenceevne, og vi får færre arbejdspladser. Liberal Alliance går ind for at få en skat helt ned på højst 40%, og derfor vil vi skærpe konkurrenceevnen, og vi har flere arbejdspladser. Vi får ikke lige så meget sort arbejde, og det vil sige, at alle mennesker de vil arbejde mere ude på arbejdsmarkedet. Derfor siger vi ikke, at vi skal være verdensmestre i at konkurrere med alle de andre lande, men vi vil gerne op og ligesom konkurrere en lille smule i hvert fald. Vi vil også meget gerne have, at folk gerne vil bo i Danmark på grund af vores velfærdssamfund, som vi ligesom betaler med skat. Derfor synes jeg, at du skal stemme Liberal Alliance. No matter what you do. I Liberal Alliance har vi 5 grundideologier. Det er personlig frihed, frisind, mindre stat og mere privat, frihed uden ansvar og frihed til at disponere.